Yes, var det alle sammen herinde? Laser War er også kendt som Tactical Laser Tag. Nå, det er sådan træk tilbage, og så... Altså sådan en rigtig... Ja. Har I nogen hold i tankerne? Skal... Nå. Det er bedre. Ja. Nej, fordi der er flere muligheder for at komme bagom. Det er okay. En smal stræde, ikke? Det er rigtigt. Så jeg løber frem, skyder, så løber jeg tilbage. Ja. Det er smart. Det er smart. Jeg ved ikke, om det er smart, men jeg kan ikke gøre det. Og jeg ikke har... Der er derinde, du skal holde den her. Tilbage. Så kigger vi her på tiden. Nu er I henne i 1 minut 55 Ej, det er fandme løgn, mand. Grøn fik den i 3 minutter, så jeg har været fokuseret på at dræbe den, I har glemt at... Vi har den! Ja tak. Hun er død, væk. Pas på! Det er godt. Det er runde. Var det ikke? Attention. Blue team has captured the flag. The world trade kill. Hallo! Hvad er det der? Hold kæft! Det er umuligt for dem. Respawn. Double kill. Så det var sådan 3x4. Tredjeplads har vi Wolf med 4 kills. Så 29 gange. Så det var sådan 17 gange. Jeg er glad for, at jeg ikke er den eneste, Jens. Jeg var helt våd af sved. Ja, jeg skal lige... Er du okay?